Goddag, mit navn er Magnus, og jeg skal vise jer, hvordan I rengør en Gilson-pipette på korrekt vis, hvordan I skiller den ad, og hvilke dele den består af. Når I er færdige med kurset, eller hvis I får suget snavs op i pipetten, således at den skal renses, så er der en kort procedure i, hvordan man skiller den rigtigt ad. Til at starte med skal vi have taget aftrækkermekanismen af, og på nogle modeller gør man det ligesom denne her ved at først at trykke den ned og derefter tage fat omkring monteringsstedet og trække den tilbage, så den kommer af. På andre modeller virker det en smule anderledes ved, at når man trykker den ud, så skal man skubbe den til side ud af hak for at kunne tage den af. Herefter er det samme for de forskellige pipetter. Så herefter vil vi skulle skrue spidsholderen af, og det gør vi blot ved at skrue almindeligt, indtil den kommer af. Og når den kommer af, skal vi være opmærksom på, at der er en fjeder, så vi skal holde fast i den, så, så vi ikke taber den. Herefter trækker vi den fri, og så er indikatormekanismen og håndtaget ligesom færdig indtil videre. Herefter kan vi tage ringen af, som holder den. Og når vi når hertil, skal vi være opmærksomme, da der er en pakning indeni, som ikke er særlig stor, som vi skal sørge for ikke at smide væk. Så først tager vi stemplet ud, og derefter sikrer vi os, at pakningen er med her eller tilbage i røret. Her fulgte den med ud. Hvis den sidder fast indeni, kan man anvende en vatpind, den modsatte ende, til lige at vippe den fri. Så vi sørger for, at pakningen kommer af, som er en lille gummiring med et plastikmembran tilknyttet. Når vi skal rengøre stemplet, trækker vi tilbage i fjedermekanismen og rengører stykket her med etanol, som vi så lader tørre. Herefter vil vi tage og vaske selve pipetterøret, og det gør vi først i sæbevand og derefter to gange i etanol, så vi er sikre på, at der ikke sidder noget sæbevand tilbage. Når vi skal samle pipetten igen, er det vigtigt, at vi får vendt membranringen, pakningen, rigtigt, og det gør vi ved, at plastikdelen, den gennemsigtige plastikdel, vender op imod stemplet, således, og det kommer rigtig ned i. Herefter tager vi gevindringen og sætter på igen, og så huset nedover. Derefter kan vi skrue den på plads igen. Til sidst sætter vi afskydermekanismen af, som selvfølgelig skal passe både i ringen hernede og op i påsætningsstedet. Og den presses helt ind. For at sikre, at vi har samlet den ordentligt, at afskydermekanismen sidder det rigtige sted, så prøver vi med en enkelt spids, at afskydermekanismen helst ikke skal røre spidsen, sådan så spidsen sidder ordentligt fast. Herefter kan man udføre en dråbetest for at sikre, at vores pakning holder tæt, sådan så at det vi suger op også bliver i pipettespidsen. Og det gøres ved at sætte pipetten på den højeste volumen og suge volumen op vand, og derefter holde den i 10-20 sekunder og se om den drypper. Hvis den drypper, så skal pakningen enten smøres eller også er den ikke sat rigtigt.